I februar 2016 kommer et mageløst arrangement til Danmark for allerførste gang. Vores Planet Live in Concert. Enestående filmoptagelser på et gigantisk filmlærred fra BBC's prisvindende succes Vores Planet. Under ledsagelse af Prags 80 mand store symfoniorkester. Fortryllende, medrivende, storslået. Følg mig på en forrygende rejse til de mest fascinerende steder på vores planet. En kulturel milepæl for os som mennesker og den klode, som vi lever på. Køb din billet hos billetlugen.dk. Jeg glæder mig til at se dig.